It's too hot. It's too hot. It's getting hot in here. It's like, I'm trying. It's not cool enough yet. Let's have another sip of coffee. Og velkommen til den her video. I dag bliver det et haul, og hvis I har set mit tidligere haul, som var et sommerhaul, så vil I have set, at jeg rigtig godt selv kan lide at se hauls, især sådan nogle sæsondrevet hauls, fordi der køber man lidt ind til en ny sæson. Og nu har jeg faktisk lige siddet og kigget på alt det her, gerne vil vise jer. Og det er lidt gået op for mig, at der er den eneste striktrøje, der er den eneste frakke. Det er faktisk ikke fordi, at det tøj, jeg har købt, er særlig varmt. Men de er købt med henblik på efterår. Og jeg har været i forskellige steder henne, og jeg tænker egentlig bare, at jeg vil vise jer, at det er noget af det har jeg prøvet, noget af det har jeg ikke prøvet endnu, og jeg tænker også bare, at jeg prøver det hele sammen med jer. Men lad os starte med ASOS. Let's do it. Og der har jeg købt den her. Den har jeg prøvet, og jeg prøver den også lige sammen med jer, så I kan se et cut-out. Og det er den her sådan silkekjole, og så har den her sådan square neck, som er super duper trendy, og så har den lange ærmer, hvilket jeg synes er ret sådan perfekt her til efteråret, hvis nu at man, ja, så hvis nu man for eksempel skal det når man gerne vil pæn, så til de der silkekjoler, de har jo de der kamitoppe, og det er også super fint, men super koldt her til efteråret, og den her har lidt lange ærmer, og sådan, det synes jeg bare gør den lidt mere perfekt til efterår og vinter. Jeg skal faktisk til en fødselsdag næste weekend, hvor jeg regner med at have den på sammen med et par pink stiletter. Så den kan både være fin, den er ret lang, den er næsten sådan en maxi-kjole. Det er lidt meningen, det skal være sådan en midi, men på mig er det en maxi, hvor den vil være 61 høj. Og så tænker jeg lidt faktisk, at jeg helt vil gerne vil have anskaffet mig et par sådan strømpebukser i den her sådan lidt mere pink farve, der går igen. Det tror jeg kunne være ret nice. Så kunne man også style den på den måde med et par for eksempel sneaks til. Og også måske med en striktrøj udover, så kan den blive sådan lidt mere sådan hverdagsagtig. Det næste, jeg skal vise jer her, er også købt på ASOS, men er fra Pretty Little Thing. That is what I'm trying to say. Og det er denne her sådan brune kjole med sådan puffy sleeves, igen med square neck. Den ser sådan super bred ud. Den er også lidt for bred til mig her over hofterne, og så er den lidt kort. Det er også derfor, den her stadig sidder her på, for jeg kan virkelig ikke lige helt bestemme mig for, om jeg sådan synes, I kan se, altså sådan, det er næsten lige så kort som min overkrop. Og ærmerne falder sådan lidt ned, og I kan se det på cutaways, altså sådan, på cutaways, hvorfor siger jeg det, på tryouts. Jeg ved ikke helt, om den her den er en hit og miss, men nu får I lov til at se den på, for det er en virkelig, virkelig fin kjole, og den kan virkelig gøre sig god på sådan forskellige Instagram-billeder, og jeg synes, det er virkelig fedt med detaljerne her, med knapperne og den farven og sådan noget, men den er ikke sådan så brugbar, faktisk, og det synes jeg er lidt ærgerligt. Det næste, jeg gerne vil vise jer, det er denne her sådan t-shirt. Den er sådan lidt, den har købt i bane på tilbud. Jeg var så heldig at finde den. Den er fra Malene Bjor. Og så har den de her sådan curvy naked ladies. Og jeg synes, det er vildt fedt. Og jeg synes bare, altså, det er godt ikke en t-shirt, så den er ikke sådan vildt varm, men den er jo nemt lige at tage en top eller en langere bluse inderne, og så blæser ud over. Det var altså hele ideen med den her var, altså blæser lukket ud over. Hvor jeg sådan normalt bare har en hvid t-shirt indenunder, hvor jeg godt kunne tænke mig sådan at have nogle t-shirts med lidt, ja, med lidt sådan print eller sådan et eller andet på. Og der synes jeg, at den her var ret fed, fordi det ikke var sådan direkte print. Ja, jeg synes faktisk, at den var virkelig, virkelig fed. Nu vil måske synes, den er lidt mærkelig, fordi der er noget inden på. But I like it. I want some coffee. Okay, let's move on. Jeg synes, vi skal kigge lidt på de ting, jeg har købt i H&M, for det er klart, det er, jeg har købt mest. Ja, ikke fordi jeg har købt meget, men jeg har alligevel købt mest. Jeg vil også godt lige sige, at det her, det er altså ikke noget sådan her. I went on a shopping spree. Det er bare noget, jeg sådan har købt sådan lidt løbende, med henblik på, at det kunne være fedt her til efteråret. Fordi da sommeren ikke rigtig kom og blev varm, så begyndte frøken Emma her lige at glæde sig lidt meget til efteråret. I efteråret er min
yndlingssæson. Så derfor begyndte jeg at tænke lidt fremad. Og det første, jeg har faktisk på, det er det her pandebånd. Det er fra H&M, det er sådan noget velure. Og det er sådan, jeg synes, det har en tilpas størrelse, og jeg synes godt, de sådan kan blive for store. Det kan godt være, jeg bliver mere modig på et tidspunkt, men det er perfekt, efter jeg har fået klippet pandehår. Fordi ens pandehår bliver sådan, altså, det er ikke altid, man gider at sætte det, og det er ikke særlig pænt, hvis ikke det er sat, og så er det her så bare så nemt, så er det lige væk. Og så ser man sådan stilet og put together ud alligevel. Så smart. Noget andet til håret, jeg har købt, det er den her sådan lille sådan, det er nu ikke guld, men den er jo alligevel guld, fordi min skjorte er også guld. Okay. Den har mere gul guld, og den har mere champagne guld. Jeg synes bare, den var vildt fed. Tidt så har jeg sådan en, når jeg laver en stik, eller danser, eller træner, eller hvad nu, så laver jeg bare sådan en tot heroppe, og så er der noget, der hænger væk, fordi at pandehåret kan jo ikke komme ind i hestalen, uanset hvad. Og så synes jeg, det giver lidt ekstra sådan at sætte en scrunchie i, men hvis nu jeg sætter en scrunchie i, som er normal, så er der ikke noget hår tilbage, altså så er det bare en scrunchie tot. Hvor jeg tænkte, den her var lidt fin, fordi den var lidt lille, sådan at mit tynde hår stadig kunne ses. Jeg har ikke prøvet den endnu, så jeg ved ikke, om det bliver en succes eller en total failure. Det næste, jeg har købt, ej, jeg synes, de er så smukke. Det er de her øreringe, og de koster kun 50. Og de har sådan det her guld, sådan lidt ulige, uperfekte ringe heroppe, og så har de her perler. Jeg har virkelig sådan længe let efter sådan nogle øreringe her, som er sådan til en færre pris. De har de jo så selvfølgelig heller ikke den, der holder i længst tid. Men de er jo virkelig, virkelig flotte, og det er sådan en trend. Så jeg skal bare lige være lidt opmærksom, fordi normalt har jeg bare dem her i. Og de kan jo holde til alt, de får de jo bare gerne dem her, og de, altså dem tager jeg jo aldrig af. Så jeg skal lige huske, at jeg skal huske at tage dem af, for eksempel når jeg skal i bad og sådan noget, fordi så mister de lidt hurtigere farve, end hvad de ellers vil gøre. Men virkelig, virkelig, glæder mig rigtig meget til at få brugt den her. Det her, det er jo et all-around piece, ikke kun et efterårs piece. Okay, det næste jeg har købt, det er these ballerinas, og de er også fra H&M. Og så er lige det her sådan slangeprint, og så jeg tænker bare, at jeg viser jer den ene. Væk med dig. Så er lige det her sådan slangeprint, og så de sådan, går sådan lidt ud i sådan en spids her, og på samme måde går de også ud i sådan en V her, men lige tilpas til, at der ikke er nogen sådan toe cleavage, fordi det synes jeg virkelig er pænt. De er sådan ok behagelige at gå i, de er sådan foret ret fint, så de ikke er sådan helt flade, men de skaver dog en lille smule i hælen, hvilket jeg synes er lidt træls. Jeg har kun brugt dem en enkelt gang, og der var det her vabelplads der helt, og alligevel var de sådan lidt ydelige sidst på dagen. Og det var altså en dag, hvor jeg var i skole og stort set sidder noget hele dagen. Så måske de bare lige skal gås til, eller så var de jo heldigvis ikke sådan vildt dyre. Men jeg håber virkelig, at de bare skal gås til, fordi jeg tænker bare, at de er så fine til lidt på jeans. Sådan for at give det sådan et lidt frist og lidt mere feminin look, hvor man kan have fladesko på, så man kan sneakers, og man måske ikke gider at have støvler på. Sådan. Det er gerne ret vildt med den her ballerina-trend, sådan flade ballerina-trend til bukser, som det har egentlig ikke rigtig været før, siden jeg blev konfirmeret, og man gik i ballerinasko altid. Men nu er jeg ret vild med det, og jeg har købt dem her, og jeg synes, de er så cute. Det næste, jeg godt lige vil vise jer, det er de her strømper. Hvis man har set mig i strømper, så ved man, at jeg enten har sorte strømper, eller så er det inderstrømmer. Det er det eneste, jeg har. Men så fandt jeg dem her, der var 3 for 2. Det tredje par var 1 til mig, så det har jeg ikke lige. Og der har jeg købt det her sådan rustenrøde i sådan noget, de har sådan noget rib. Og så har det sådan noget frynsenød heroppe, jeg synes, det er lidt cute. Sådan et par simple strømper, som alligevel giver sådan en lidt varm farve til et outfit for eksempel. Jeg synes, at hvis man kan se ens strømper, så synes jeg virkelig, det er vigtigt, at de sådan hænger godt sammen med ens outfit, selvom det bare er strømper. Og så har jeg også købt dem her, som er sådan lidt tykkere i materialet, og så er det sådan noget zebra noget, tror jeg. Også i den samme rustenrøde farve, bare med, ja, hvor der så også er hvid. Men dem er jeg i hvert fald også helt glad for og glæder mig til at få brugt nu her til efteråret. Kaffe gør mig så glad. Det er det bedste, jeg ved. Okay. Det næste, jeg har købt, det er også fra H&M. Jeg er faktisk ret sikker på, at det her det er fra deres sådan, samarbejde med en eller anden. Hvad står der på denne her? Richard Allen.
Scarves. Ah! Han laver tørklæder, så giver mønstret meget mere mening. Jeg tænker godt nok, at det er noget meget mønstret tøj, men det her mønster var jeg faktisk ret lige med. Men det giver selvfølgelig mening, hvis han normalt laver tørklæder. Men det, han købte, er den her sådan sin turtleneck. I det her sådan mønster, det er sådan en masse firkanter, der sidder sammen på en sort baggrund, og så ja, så er de sådan hvide og brune. Super rigtig lækre efterårsfarver. Og jeg tænkte bare, at den her var perfekt, både sådan sammen med et par bukser, bare sådan her, og måske lige en lækker halskæde, men også indenunder sådan for layering, til når det bliver lidt koldere. Jeg har altså tænkt lidt på, at efteråret er koldere. Ja. Ja, det har jeg. Men jeg tænker, at den er vildt lækker indenunder en striktrøje, indenunder en blazer, indenunder en skjorte. Jeg har sådan en denimjakke. Jeg postede et billede på min story på Instagram. Jeg skal nok lige se, om jeg kan indsætte det. Hvor jeg sådan havde sådan en, det er sådan en hvid denimjakke, hvor jeg har sat et bælte i taljen. Der tror jeg også, at den her kunne være ret nice indenunder for sådan at give det sådan... Altså, det giver jo bare lidt mere spil til et lidt mere kedeligt outfit. Og så er det bare et fint basic outfit. Den er sindssygt blød. Altså, som i sådan helt vildt blød. Men den var ret billig, så jeg er lidt spændt på sådan at se. Vi skal se, hvad det er for noget materiale. Jeg er i hvert fald spændt på at se, hvordan sådan farven holder i vask. Jeg tror, stoffet forbliver blødt, fordi det er sådan noget elastin. Men... Lad os sige. Det sidste, jeg købte i H&M, det var de her sådan slacks. De har sådan en virkelig lækker brun farve. Og jeg synes, de er fuldstændig perfekte til efterår. Jeg har købt dem lige sådan... En lille størrelse for stor, normalt er jeg 34, så de er lidt store heroppe i livet. Men hvis jeg havde købt dem mindre, altså, så tror jeg, de havde siddet lidt for stramt på min lår og min baller. Altså det kunne det godt, men så var det ikke helt det look, jeg gik efter. Men jeg synes bare, at den her perfekt med en striktrøj ud over min skjorte, ud over sammen med den tidligere bluse. Længden er også ret god, fordi man sådan kan folde dem ind hernede i bunden. Fordi at normalt så er det super svært at finde bukser, der sidder godt på korte ben som mine. Og så er det jo bare sådan en ægte efterårsfarve. Så dem er jeg sådan rimelig vild med, og jeg glæder mig til at gå meget mere i. I don't know what I'm doing. Jeg har en ting mere, men den ligger. Der var lige en bøjle, der lige larmede lidt derovre. Det er ikke tasken, den har jeg set mange gange, men nu har jeg bare lige så siddet på tasken. Men det er den her strop til tasken. Den er fra Gina Tricot. Den er super Fendi inspireret. Det tror jeg faktisk overhovedet ikke, man er i tvivl om, at den er super Fendi inspireret. Men jeg kan virkelig, virkelig, virkelig godt lide den, for den er ikke sådan nok Fendi inspireret til, at man forveksler den med en Fendi. Man kan godt se, at den er Fendi inspireret og ikke efterligt. I hvert fald hvis man ved, altså hvis man har set nok Fendi, så kan man godt se det. Og jeg synes bare, den er så fed. Jeg er vild med, at den sådan er bred. Jeg har døjet lidt med at finde noget til den her taske, så jeg virkelig gerne vil bruge den, for at den sådan så trendy nok ud. For jeg kan virkelig godt lide den hvide detalje med den her taske. Altså det, at den er hvid, den er pop of white. Jeg synes, det er så fedt. Men det har bare været svært, fordi stropperne på den er super lange, og det synes jeg virkelig ikke er pænt. Og de kan ikke sådan lige tages af. Man kan i hvert fald ikke få mig til at pille dem helt af. Men hvis jeg gerne vil sælge den i dag, så er det jo vildt træls, at den strop ikke er der. Og så fandt jeg en strop fra en anden taske, som jeg bare heller ikke rigtig gjorde det. Nu har jeg så fundet den her, og jeg synes, den er så fed. Og jeg kunne bruge den til mange forskellige tasker. Og jeg synes bare, at den giver sådan en ret sådan fed detalje til et outfit, uden at være sådan for meget. Den kan bruges til det hele. Men man giver alligevel sådan lidt ekstra detail. Jeg fik taget billeder med den i går, jeg skal nok lige sætte det ind. Hvor jeg havde sådan bare en hvid skjorte på, og en sort nederdel. Super simpelt outfit. Men bare lige, at den her... Altså sådan var over skjorten, det var bare det hele så meget sådan mere detaljeret og stilet ud. Så det er jeg virkelig, virkelig vild med, og jeg er virkelig, virkelig glad for den. Og jeg glæder mig allerede til at bruge den rigtig meget. Yes! Det var alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Jeg skal nok forsøge mig på at linke til alt nede i beskrivelsesboksen, så hvis nu der er noget af det, I godt kunne lide, så er det linket dernede, så kan I altid finde det. Og så håber jeg, at I kunne lide den her video, der har vi sagt det en gang. Og så håber jeg, at vi ses igen i min næste video. Så tusind tak, fordi I har set med, og så må I have det pisse dejligt. Hej hej!